Redegørelse af Gittes fysiologiske tilstand. Gitte hun er 35 år gammel og har en kondital på 62,12 milliliter O2. Hun har for 10 år siden løbet halvmarathons. Det er forholdsvis lange distancer, der er tale om ca. 21 km. Kigger man på figur 4,8 kan man se, at hendes kondital cirka svarer til en kvindelig eliteidrætsudøver, der løber langdistanceløb. Kondital kan variere fra 20 ml O2 for utrænet til 90 ml O2 for eliteidrætsudøvere. Ved arbejde ved høj intensitet er det vigtigt at respirere mere kulhydrat end fedt, fordi respirationen af kulhydrat leverer mere energi per liter ilt end fedtstof, og samtidig leveres energien hurtigere. Årsagen til hurtigere levering af ilt via kulhydrater skyldes, at kredsløbet har svært ved at levere ilt hurtigt nok til muskelarbejdet. Gitte har en RQ-værdi på 0,81. Det betyder, at for hende, at hun næsten respirerer henholdsvis 50% fedt og 50% kulhydrat. Havde hun haft et RQ-værdi på 0,85, ville hun respirere præcis halvt af hvert. Gitte har en maksimal iltoptagelse på 3,23 liter ilt i minuttet. Den maksimale iltoptagelse kan variere fra 2 liter i minuttet for utrænet helt op til 7 liter i minuttet for eliteidrætsudøvere. Den maksimale iltoptagelse er et udtryk for, hvor god ens kondition er, og jo højere maksimal iltoptagelse, jo mere er bedre er ens kondition, da man er i stand til at præstere ved højere intensitet i længere tid. Det skyldes, at man er i stand til at optage mere ilt, og der kan derfor foregå en større energiproduktion, som giver en evne til at klare fysisk arbejde ved højere arbejdsintensitet. Overordnet set, så kan man altså sige, at Gitte hun har en god fysiologisk tilstand, og som det ses i figur 1, kan man se, at Gitte med sit kondital på 62,12 ml kilo i minuttet ligger i kategorien meget højt for kvinder i alderen 30-39 år. Det bevidner, at hun har en god kondition og dermed også en god udholdenhed. I forhold til den maksimale iltoptagelse, så kan det diskuteres, hvorvidt at Gitte bør ligge noget højere, end hun gør med sin maksimale iltoptagelse i forhold til, hvor højt hendes kondital er. Samtidig kan man sige, at der nok vil være en variering med henblik på, hvad der primært vil være en maksimal iltoptagelse for udtrænet i forhold til trænet i hendes alder. RQ-værdien den fortæller os, hvor meget kulhydrat eller fedtstof hun respirerer. Vi ved, at der ved arbejde ved høj intensitet er brug for en større respiration af kulhydrat end fedt, da det leverer mere ilt og samtidig også hurtigere. Derfor der kan man sige, at en højere RQ-værdi er med til at fortælle noget om, hvilke intensiteter en person er i stand til at præstere ved. Gittes RQ-værdi den er 0,81, det vil så sige, at hun næsten respirerer halvt af hvert ved moderat arbejde. Og ved moderat arbejde, der presser hun ikke sig selv til det yderste, da hun ikke opnår sin makspuls. Så hun kan altså godt presse sig selv yderligere. På baggrund af hendes kondital, den maksimale iltoptagelse og RQ-værdien, så må det altså kunne konkluderes, at Gitte er i god fysiologisk tilstand. Figur 2, som ses hernede, der kan man se på baggrund af ens fedtprocent, hvorvidt man er sund eller usund. Og vi ved, at Gitte hun har en fedtprocent på 14%, og som det kan ses på figuren for kvinder i alderen 20-39, så ligger hun altså inden for kategorien underfat. Det vil altså sige, at selvom Gitte hun træner så meget og overordnet set er i så god fysiologisk tilstand, så er hendes krop altså usund. Hendes lave fedtprocent på 14, det er også en årsag til, at hun har en udebleven menstruation. Og hendes fysiologiske tilstand i forhold til at præstere i idræt, den er altså forholdsvis god, men i forhold til hendes fedtprocent, så tyder det altså på, at hun dyrker for meget motion,
og det har på den måde gjort hende usund, hvis man kan sige det sådan. Som vi kan se her, så er vi altså blevet bedt om at lave et 8 ugers træningsprogram med henblik på, at Gitte hun skal kunne løbe et 5 km crossløb. Og hvis Gitte skal kunne formå at løbe det her løb til den bedste tid som muligt, så kræver det, at hun begynder at træne sin styrke og begynder at lave intervaltræning for at øge hendes udholdenhed. Når det gælder om at øge den maksimale iltoptagelse, så er intensiteten noget af det vigtigste. Man kan så sige, at der kan kompenseres for lavere træningsintensitet, og det gør man ved at øge varigheden og mængden af træningspladserne. Et studie, der er blevet foretaget af danske idrætsforskere i 1960, det viste ligesom, at man kunne opnå samme effekt eller forbedring af den maksimale iltoptagelse ved at træne en gang om ugen ved meget høj intensitet i forhold til at træne 10 timer om ugen ved lav intensitet. Derfor kan Gitte også, som vist i studiet, træne ved alle de 3 niveauer, men varigheden og mængden den vil selvfølgelig bare variere for hende. De 3 niveauer, det er, som det ses her, så har vi opstillet de 3 intensiteter, og der er tale om høj intensitet, når man træner med 85% til 90% af maksimalpulsen, når man opnår det. Og for Gittes vedkommende, så er det ca. 174 til 185 slag i minuttet. Og her kan man så se, hvad den moderate intensitet vil være for Gitte, og hvad en lav intensitet vil være. Og her har vi så udarbejdet et træningsprogram med henblik på at træne Gittes udholdenhed. Og X'erne det viser, hvilke dage hun skal træne. Gitte hun har 61 type 2 muskelfibre og 39% type 1 muskelfibre. Type 1 muskelfibre de er langsomme, og de udvikler ikke lige så stor spænding, men til gengæld så kan de holde spænding i længere tid. Og det er så også med til at gøre, at man bliver mere udholdende og i stand til at arbejde i længere tid. Type 2 muskelfibre de udvikler en rigtig stor spænding, men de er ikke specielt udholdende. Og som det ses her i figur 6,9, så kan man se ved hvilke intensiteter de forskellige muskelfibre bliver aktiveret. Og for Gittes vedkommende, hvis hun skal være udholdende i lang tid, så skal hun have mange type 1 muskelfibre. Og der kan man så se, at i takt med at intensiteten den stiger, så stiger aktiveringen af muskelfibrene også. Men det er altså ikke kun type 1 muskelfibre, der bliver aktiveret, det er også type 2 muskelfibre. Som det vises i figur 6.12, er det ved distanceløb meget vigtigere at træne den eksplosive styrke frem for den maksimale styrke. Type 1 muskelfiber udvikler ikke så stor spænding, men kan til gengæld holde spændingen i meget længere tid og gør os derfor mere udholdende og i stand til at arbejde i længere tid. Type 2 muskelfiber udvikler stor spænding, men er ikke særlig udholdende. I styrketræning anvendes begrebet 1RM, One Repetition Maximum, og den maksimale belastning, man kan løbe én gang. Den eksplosive styrke er evnen til at aktivere så mange muskelfibre så hurtigt som muligt. For at øge den eksplosive muskelstyrke skal man udvikle størst mulig power, der er lige med kraft gange hastighed. Høj power opnås ved at bruge lette vægte, der løftes hurtigt, altså lille kraft og høj hastighed. Den høje power kan også opnås ved at gøre det modsatte. Her bruger man ekstremt tunge vægte, der selvom at man anstrenger sig kun kan løftes langsomt. Træning ved høj belastning kan fx være vægtløftning med op til 70-100% af 1RM. Som det vises i figur 3.6 kan man se, hvorpå man på forskellige måder kan træne den eksplosive styrke. Ved træning kan den eksplosive muskelstyrke øge nervesystemets evne til at aktivere muskelfiber. Ja, vi har så brugt tabel 6,3 som inspiration til at lave et træningsprogram af den eksplosive styrke, og det skal så være med udgangspunkt i træningsprogrammet af udholdenhed, at det bliver lagt oven i de dage. Hvis Gitte hun går hen og bliver træt af intervallerne og vil øge intensiteten lidt, så kan hun lave de lange intervaller lidt længere og de korte til endnu kortere
for at blive endnu hurtigere, når hun begynder at kunne mærke en forskel i forhold til udholdenhed. Altså med udgangspunkt i, at hendes udholdenhed den bliver bedre. Så er vi så blevet bedt om at give en vurdering af, hvilke af de to discipliner Gitte som udgangspunkt egner sig bedst til, og det er altså med henblik på crossløbet, og det her halvanden maraton, hun førhen har løbet. Og vi har så valgt at sige, at Gitte hun egner sig bedst til et 5 km crossløb, og det skyldes, at hun har 61% type 2 muskelfibre og 39% type 1 muskelfibre. Vi ved, at type 2 muskelfibrene de ikke er specielt udholdende, men de er derimod mere eksplosive, og det vil derfor blive en hård proces, hvis Gitte skal ud og løbe et maraton, da det kræver eller et halvmaraton, da det kræver en stor udholdenhed. Derfor så kan man så sige, at Gitte hun er bedst egnet til at løbe for at Gitte skulle være bedre til at løbe et halvmaraton, som cirka de her 21 km, så ville det jo så kræve, at hun havde mange flere type 1 muskelfibre, fordi de holder på spænding i længere tid. Og det er så med til at gøre, at vi bliver mere udholdende og kan arbejde i længere tid. Vurder, hvordan Gitte gennem sin kost kan optimere sin præstation. Og hvis vi skulle vejlede hende, så hun spiser 300 kalorier om dagen, og det er vigtigt for Gitte... 2300. 2300. Det er vigtigt for Gitte, hvis hun vil optimere sin præstation, at hun indtager føde således, at der stadig vil være en energibalance. Energibalancen opnås, når hendes energiindtagelse svarer til energiforbruget. Det er hendes energibalance mindre, at når hun bruger mere energi, end hun indtager, vil kroppen begynde at forbruge af sin egen energilager. Spiser hun derimod mere, end hun forbrænder, vil den overskydende energi være som fedt og vil over en længere periode blive et resultat af overvægt og fedme. For at optimere sin præstation skal Gitte sørge for at indtage lige så meget, som hun forbrænder, så hun er i energibalance. Hvis Gitte ikke følger vores råd, vil det betyde, at hun fortsat vil have en udblivende menstruation. Mange kvindelige idrætsudøvere, der lider af Monré, har fået det på grund af en negativ energibalance. Udover spiseforstyrrelser og lav fedtprocent, så kan mængden af træning og energibehovet også have en rolle for de hormonelle forstyrrelser. Triaden, som er vist i figur 11,3, er defineret af 3 diagnostiske kriterier, og det er spiseforstyrrelser, udenblivende menstruation, Monré og knogleskørhed. De to sidstnævnte kriterier er symptomer på lav energistatus eller energitilgængelighed. Energitilgængeligheden er defineret ved ET lig med EI minus AEF. Energiindtagelse minus energiforbruget i forbindelse med træning og fysisk aktivitet. Energitilgængeligheden ET. Det vil dermed også give en negativ energitilgængelighed, hvis energiforbruget er højere end energiindtagelsen. Gitte hun lider af udblivende menstruation, og samtidig så har hun også problemer med sin knæ. Hun har førhen dyrket halvmaraton, som er udholdenhedsidræt, og en sådan idrætsgren, det er en risikoidræt. Gittes lave energitilgængelighed, den skyldes, at der ikke er overensstemmelse mellem hvad hun indtager og hvad hun forbrænder. Og det bevirker også, at hun har en lavere fedtprocent, som følger den negative energibalance. Gitte har en fedtprocent på 14%, som ikke ligger inden for kategorien sund for kvinder i hendes alder. Og man behøver ikke nødvendigvis at lide af alle symptomer, som triaden viser i forbindelse med lav energitilgængelighed eller de 3 kriterier. Derfor er det stadig muligt for idrætsudøvere med en større og mere mekanisk belastning at opretholde en normal eller en forhøjet knogletæthed på trods af en lav energitilgængelighed og menstruationsforstyrrelser. På den måde der viser idrætstriaden, hvilke følgeskader en lav energitilgængelighed kan forårsage. For eksempel kan Gitte, hvis hun fortsætter på den måde, som hun førhen har gjort, eller begynder at træne mere og med højere intensitet, risikere at få nogle af de helbredsskader, der vises i triaden. Det kan fx give en hormonel, immunologisk og sundhedsmæssige skader, eller hun kan udvikle fertilitet og knogleproblemer som følge af det lave energiunderskud.